Det sidste, jeg kan huske, det er, at jeg ligger på sofaen med min kæreste og min søn. Dagen efter, der tager vi i byen. Og så når jeg vågner op, så kan jeg huske, at jeg ser min kæreste. Og nogle af min familie, og så siger jeg, hej skat. Det er mine første ord. Min kæreste, han kunne se, at jeg kunne genkende ham. Det var deres værste frygt, det var, at jeg kunne huske, hvem det var.